Godmorgen. Jeg er lige vågnet op og er klar til at starte dagen. Fucking træt. Men ja. Så siger jeg altså boys. Så jeg må lige være på bussen herude i vores vej. Så skal han komme. Det er noget snart. Det er sted. Hvorfor er kvaliteten så dårlig? Nå da. Super. Det er vist indgang her. Så jeg lå her, der var fundet med. Og så vender vi her. Nordkystvejhen. Kæmpevej. For helvede en dum høn. Ja. Kommer han ikke der, eller hvad? Det skulle gerne være her lige om. Det skulle gerne komme lige om 2 sekunder. Med kængeren til. Fint tyk. Ja, men hvor er den nu? Jo, vi ses senere.